Mine damer og herrer, velkommen til Kasper og Christian Taber i Pupke. Episode 5, Kasper. Episode 5, ja. Det går lynende hurtigt. Det er næsten som om, at det var i går, at vi spillede første afsnit. Men det var, det er jo en hårdt job at være streamer. Ja. Eller YouTuber, for den sags skyld. Altså... Alle de timer, man skal bruge på at lave videoer, redigere dem. Vi lægger... Jeg ved ikke... Altså, det kan ikke tælles på to hænder, så mange timer, vi har lagt siden episode 1 på det her projekt. Men... Nej, det er faktisk rigtigt. Det er nok to timer. Nu synes jeg... Ja, okay. 2 timer og 20 minutter måske, men... Det er et hårdt job. Det er hårdt. Vi trykker på play. Så sker magien. Du server Euro, hvis I vil finde os, så kom ind og spil sammen med os. Ja. Og husk at like og subscribe. Og lad være med at være for hård ved os, ikke? Og du mere. Vores ego kan ikke rigtig holde til det, tror jeg. Undskyld. Uha. Det er okay. Ja, det var lige en lille Pinocchio-kugle, der røg galt i halsen der. Det kan jo ske, når man spiser sådan. Jeg løber lige over på bordene og tager en M24. Det er nok. Danmarks bedste sniper rifle. Det våben, jeg er bedst med. Ja. Jeg kan personligt godt lide ARM. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men det lyder meget militært. Så kan man bare skyde. Prøv at se ham her med hatten. Bum! Lige i ansigtet. Og... Okay, der ramte jeg ikke, men det var fordi jeg strafede. Bum! Lige i ansigtet. Prøv at se, jeg rammer ham der står dernede med en sniper. Jeg kan se, jeg ved slet ikke, hvor du er henne, Kasper. Du er oppe og... hvad? Lige i ansigtet. Og... Bum! Lige... Okay, det var lige over hatten, men... Ja. Hop! Hoppede du også? Ja. Også skal vi ikke messe med, eller... Det er daggryk. Vi hopper bare med det samme. Det er daggryk, Kasper. Ja. Vi hopper bare med det samme, og så er det nu op ad kysten. Jeps. Hop med det samme. Og så langt op ad kysten, vi kan komme. Det er en aftale. Hvorpå. Nu må vi se, hvor langt vi kan komme. Og så må vi se, om der er nogen, der følger med. Der er kun et par stykker med os, Christian. Som vi kan se nu, ikke? Men... Det er meget aggressivt spillet, det her. Det er spændende. Det skal være spændende. Tænker du gården, eller? Gården og gaden, ja, her. Okay. Der er lige det der... Det var ikke gården. Jeg troede, men lige kan dykke ned på her. Jeg troede, du mente gården. Og vores ven, han er landet lidt bagved os, så det er fint. Han er ikke vores rigtige ven. Bare lige så... Det står helt klart for seerne, men... Kasper, kan du ikke fortælle lidt om, hvad der differentieres fra andre streamere og slash YouTuber? Nok den professionalisme, vi lægger for døren. Ja. Det var det hårde arbejde, som vi snakkede om. Så går vi så gennem døren, og så er der ikke så meget af det tilbage. Ja, det hårde arbejde. Vi bruger jo mange timer på at trykke på F. Og så det fokus, vi kan køre med i lang tid. Højt fokus. Højt fokus. Hvad snakker vi om? Har du været i et andet hus herinde? Ja. Det er mit. Løber vi bare med nordpå? Nej, vi skal lige lute det her for hus færdigt. Ja, vi er færdige med og det. Og du har en hund, kan jeg høre det? Jamen, jeg har en på prøve, ikke? Ja. Er det sådan en pikken gæser?
Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lukket den ind endnu. Nej, man, det skal man også passe på med. Det er, der er en politivest her, hvis der er noget. Det går nok lidt, men... De er rimelig glupske, de der hunde. Ja. Du er løbet. Du er stukket af fra mig, simpelthen. Ja, nej, men jeg skal bare lige se. Jeg så noget interessant her. Ja. Det gjorde du. Din gavtyv. Og det payer off nogle gange. Og gavtyv. Jeg mangler en taske, for eksempel. Så skal jeg lige se, at jeg kan pay off. Nu kommer der også en bil herover. Motorcykel, der er det. Jeg skyder ham der på motorcyklen. Ja. Go for it. Der er gang i dyret. Ja. Noget, vi bruger herude på landet. Det lød som en ulv. Jamen, det er fordi, det er fuldmåne. Nå, ja, det er rigtigt. Så skal den sådan ligesom lige markere sig. Hey, jeg er her, damer. Kom og se mig. Eller tag mig. Vil du se hunden? Eller har du set hunden? Vil du se hunden? Hop! Jeg har så mange attachments, at jeg slet ikke ved, hvad jeg skal bruge dem til. Til gengæld har jeg kun en shotgun stadigvæk. Det... Hvis du skal have flere guns... Ja. Så er der her ovenpå. Der er simpelthen guns. En guns. Som ikke er en shotgun, eller hvad? Ja, altså det er en pistol, ikke? Nå, okay. Det var da fedt af dig. Det må jeg nok sige. Ja, men andre ting, der differentieres, vi er i 30'erne. Det tør vi godt sige, ikke? Det er der ingen andre streamers, der er. Det er tweens alle sammen. Altså, vi er så meget i 30'erne, det er helt vildt. Ja. Fortsætter vi bare? Nå, hvor fanden skal vi hen? Nå, vi skal bare lidt nordøst på. Vi skal bare lidt nordpå. Kommer du, eller? Ja, jamen, jeg er på vej. Jeg skal bare lige... Skal vi tage lidt over på den anden side derovre? Det kan vi godt. Du har jo en rifle klar til at skyde alle. Der er ikke nogen på broen. Vi er de første. Vi er de første, der kommer op. Det er rigtigt. Det er vi altid faktisk. Det er noget af det, der også kendetegner os lidt. Mm. At vi er de første på broen hver gang. Ja, og derovre, så, der er vores yndlingshus. Vi kører lige forbi det. Vi er så også de første, der altid møder de der bridge trolls. Ja. Som jeg synes jo er mærkeligt dyr at have i et spil. Som er så realistisk sige. Som det her, at ja. Man så har valgt at... altså, hvis man skulle have ting med, som man kunne skyde, som ikke var andre spillere, så kunne det jo nok mere have været harer og kaniner, for at man kunne få pels til at lave en vest, for eksempel. Eller. Og det var det, du snakkede lidt om i sidste episode. Forslag til Blue Hole. Ja, jeg havde skrevet forslag til Blue Hole, og så fik jeg svar på min e-mail, ikke? Men... Ja. De var positivt stemt. Det var også gode forslag. De var positivt stemt, det kan jeg høre på dig. Jeg ved ikke, de snakkede noget om nogle andre spil, jeg ikke lige ved, hvad de snakker om. Jeg kender kun faktisk, ja, så. Jeg har kun hentet Steam ned for det her spil, så jeg ved ikke, det kan godt være, at det er nogle andre ting på siden, men, men det er ikke rigtig noget, jeg lægger mærke til sådan i min dagligdag. Du er normalt med sådan en Wii U-spiller. Ja. Jeg prøver mest det her bare for jeg har hørt, at man kan tjene mange penge. Ja, altså det er også derfor, jeg er her. Det, hvis man er dygtig, ikke? Det er for pengenes skyld, at vi gør det. Kan vi så godt være ærlige omkring det. Altså, har du nogle gode våben? Nej! Der ligger en M416 her på gulvet, og ligner, at den har været brugt. Nå? Jamen, det kunne jeg da måske godt være interesseret i, fordi... Jeg har stadig ikke nogen rygsæk.
Jamen, der er den her stueetagen. Okay. Så du siger derop. Ja, indtil gå ind til højre. Ja. Så gå til venstre. Gå til venstre. Ja, det tror jeg nok, det var der, jeg så den. Det er ikke en M416. Nej, nej, det var den, jeg tog op og lagde den der M16. Aha. Det er ikke det, jeg sagde. I see how it is. Jamen, så kunne det jo være, at der havde været nogle attachments til dig, men det er der ikke nu. Når det skal være på den måde. Jeg ved ikke, hvad du hensyder til. Hvad skal det være for din måde på? Jeg synes bare, man godt kunne tænke på, at jeg måske skulle have den bedste gun. Til gengæld, så har jeg så det bedste scope. Mangler du attachments til den der 416, så har jeg altså en røvfuld. Jeg har ikke nogen godste attachments, andet end en holographic og et extended quick draw. Okay, jeg kommer lige ned til dig. Jeg står lige her. Ja. Jeg er klar til ikke at være her mere, hvis det er. Ja. Vi skal op til Sara eller noget andet. Men skal vi bare rende nord på så? Ja. Nu når vi har fået nålen ned i rillen her, så jeg ved ikke, hvad det der er for noget. Det larmer. Hørte du, hvor de var henne? Så du dem? Jeg så dem ikke, men det lød krasbørstigt sådan direkte sydvest. Rimelig tomt her. Ja. Lad os bare flytte os nordpå, så. Ja. Det er også der, det it's gonna go down. Up north. Og som danskere, så hylder vi selvfølgelig vindmøllerne til venstre her. Det er har de fået bygget vindmøller? Ja. Så vidste godt, at Vestas havde købt aktier i det her spil, men at de allerede har fået bygget vindmøller, det tænker jeg, det var da lidt. Der sker ting og sager. Vi er 60 tilbage, lige om et sekund. Det er altid et godt vendepunkt for os, for når vi er 60 tilbage, så ved vi, der er 40 andre, der ikke er lige så gode som os. Ja. Og det er jo også naturligt. Klart, klart. Og man får en god mavefornemmelse om, at nu skal det nok gå. Vi ved jo selvfølgelig godt, at sjældent det. Altså, det er ikke mange. Det er ikke mange gange, at vi ikke kommer i top 10. Men det er måske heller ikke så mange gange, vi vinder. Altså. Der må vi nok krybe til korset og sige, det. Så fandt vi ud af, at det her, det var derovre cirklen, den var hos kærlig. Ja. Og det er en god ting. En god cirkel er en god ven. Det er det, man byder folk, når de kommer på uventet besøg. Heller en ond cirkel end en god trekant, som jeg siger. Mm.
det er imens, okay. Imens vi løber her, så kan vi snakke lidt om, hvordan landskabet, det rent faktisk, det ligner ret meget Danmark, ikke? Jo, det ligner faktisk meget en tro kopi af Bornholm. Ja. Den er modelleret direkte over Bornholm. Som nok er den bedste dansk-russiske ø, der findes. Ja. Klippeøen bliver den også kaldt. Trolleborg. Det... Kærø har mange havne her også. Ja, og Kærø har mange navne. Det er meget sjovt, at de to ting, de bare ligesom passer overens, ikke? Men... Ja. Nå. Jamen, der var en energidrik, og... Det kunne jeg også godt have brugt. Et grønt toilet her. Fordi der er simpelthen ingen helsemidler i det her spil. Nej. Altså, jeg har nogle bandager, hvis det er, at du er meget trængende efter noget. Nej, jeg fandt lige faktisk lige... Nej, du, der er en umpy-dumpy herovre. Ved du, hvad jeg ærger mig over nu? Men det, man skal ikke ærger sig over ting. Ærger mig lidt over, at jeg gav alle de der attachments til dig. Fordi... Ja, for jeg lå dem bare ligge på gulvet alle sammen. Ja, fordi nu har jeg lige fået en 416'er uden attachments. Sådan er det. Har du nogle attachments? Så, jeg har ikke flere attachments, nej. Ingenting? Nej, okay. Nej, for jeg havde ikke nogen taske før for nylig. Der er et holographic scan. Det har jeg. Det er ellers tak. Så ved jeg ikke, hvad der er ovenpå. Der ligger en M416. Der var der også et... Det er ikke en M416, nej. Det er det ikke, Kasper. Bare fordi tallene er byttet rundt. 4-tallet står til sidst, og 16 står foran, men altså, det er jo næsten det samme. Det er næsten det samme, det kan vi godt være enige. Ej, jeg vil ikke have nogen af de der skodvåben, der ligger der. Men hvad siger vi, hvis vi kigger på kortet? Jamen, så er vi sådan rimelig godt med, ikke? Jo. Hvis vi er heldige, så bliver det lige, hvor vi er nu. Midt ude i ingenting. Hvis vi er uheldige, så bliver det Severny. Og så kan vi blive bag den her bakke her. Ja. Faktisk, op på gryden. Lige gennem. Og vente på, at folk de kommer hen over toppen. Så kan vi skyde dem, når de kommer hen over toppen. Så ser de det slet ikke komme. Så hvis vi kigger herhen, så er der nogle bygninger. Er der nogle folk derinde i? Det er også herovre, vi kan svømme ud og hente en... En kasse. En kasse. Jeg lod den, ja. Den værre fra sidste spil derude, så... Nå ja, det render. Jeg er ikke super vild med at løbe hen over her, men hvis vi løber lidt ud ved vandet, er det så ikke... Jo. Der er sådan lidt god udsigt fra højre side der, nemlig. Det, man skal ikke have en alt for tung rifle, uden at så går det galt for os. Det er meget dejligt, det herovre. Ja, men vi behøver måske ikke at løbe ned, men bare vi er sådan her, så er det kun hovedet, de kan sigte efter, jo. Det er jo også det. Selvfølgelig der, hvor det gør mest ondt, hvis man bliver ramt, men... Det er også det mindste mål. Det er det mindste mål. Gik jeg lige mod syd, og var for at se, om der var nogen. Hvor mange scopes har du? Sådan 8 times, og 12, og 15? Dem har jeg bare lidt ligge, fordi jeg er mere den der close quarter ting der. Nå, ja, okay. Så jeg håber jo på en konfrontation, hvor jeg... Der er en, der har en M249. Det er en rimelig skidt rifle at have. Ja, den kommer man ikke langt med. Dem lader jeg også oftest ligge, hvis jeg ser dem. Ja. Nej tak. Nej tak, siger jeg bare. Der er flere af de her UMP'er. Ja, der er en frygtelig masse af dem. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal bruge dem til. Og der er mange bukser.
Altså, hvis man vil have nogle blå combat pants, så er det her, man. Så var det første easy points, jeg fandt her, og den første vest, jeg har set. Nå, wow. Jeg havde ellers sagt flere gange, at der var level 1 veste, men det er måske... Du måske sagt det til nogle andre. Nå. Bare sige det ud til alle i nærheden. Okay. Hey, det herovre, der er gratis tøj. Der er heller ikke noget heroppe, så det er fint. Så vi noget falde ned? Ja, det gjorde vi derhen. Jeg kan sige så meget, vi skal ikke leve tættere på Severny. Det er et dårligt sted at være lige nu. Ja. Så derfor, hvis vi hopper ned og det gemmer os ned for den her klippe, så kan det være, vi kommer i top 10. Du tænker bare sådan hernede. Stå hernede. Uden at kunne, ja, uden at kunne først. Stå hernede, uden at kunne se op. Eller komme op. Ja. Jeg ved ikke lige helt. Hvad? Jeg har købt mig en øl, som jeg vil nyde nu. Det er en holographic number one fra Mikkeler. Tak til Mikkeler for sponsoratet. Jeg har sådan en ordning nede hos dem, hvor jeg køber en øl, og så får jeg en med. Det kan man få nede i Bottle Shop, hvis man siger, Kasper Christian taber i pubke. Så er der automatisk en ekstra øl med i posen. Og posen er i øvrigt også gratis. Ja. Det er også noget, vi har aftalt med dem. Fordi at man nødgår at skulle bære to, altså så har man ikke hænder frie til f.eks. at bruge sine fidget spinner. Og man kan ikke åbne døren eller noget som helst, ikke? Nej. Okay, jeg teleporterede lige lidt op. Det er meget spændende. Det... Du kan selvfølgelig også få åbnet din øl, mens du er dernede. Og så kan de godt være lidt flade, når man skal bruge dem 3 dage efter. De gør det som en service, Kasper. Og tak til Bottle Shop. Jeg drikker så en gammel flaske Glenlivet, jeg lige havde stående. Den var jo næsten tom. Det er altså også, det er en guld. Så sådan 4 fingre i et glas, det er jo ikke noget. Det er en gulddrik. Det er en gulddrik. Der kommer ikke nogen, Kasper. De skulle dø alle sammen. Det var... Jeg lægger mig ned, så de ikke kan se mig. Det var en gren, der knækkede. Hvad med den der båd? Jeg vil ikke skyde på den. Jamen. Jeg nokkede en i hvert fald, det må man sige. Ja. Der var han ikke heldig. Sådan der. Sådan gør man det. Det plejer vi at gøre sådan, hvor jeg skyder begge to i en runde, og Christian skyder to i en runde. Hey. Altså, jeg blødgjorde dem lidt. Hvad? Jeg blødgjorde dem. Det vil jeg lige sige. Det så jeg ikke, men... Bare vent til, vi ser scoren til sidst. Så står der Christian 100 point. Kasper 98, og så et kill. 98, så et kill, ikke? Man. To kills. Det er fordi PUBG Bluehole har ændret på måden, at scoren bliver beregnet på, så nu har Kasper større chance, fordi han bruger den der ump. Den skyder flere skud i sekundet, så derfor så er der... Det er det, som jeg siger, at man skal blive her og vente og hoppe ned i vandet sidste øjeblik, inden de skyder en. Ved du hvad, det er en rigtig fin cirkel for os faktisk. Det er vinderpotentialet.
Altså, medmindre der er nogen, der kommer snigende, ikke? Det. Det er der ikke. I highly doubt it. Det er ikke som om, det her er det mest populære sted i spillet. Nej. Du holder sådan lidt nordvestlig øje? Jo. Det er bare sådan potentialet for at løbe den vej, er der selvfølgelig. Jeg skal nok også kigge lidt, men det... Jeg prøver også lige at se herhen, om der er noget. Folk kunne jo godt snige sig op langs, hvis de kører længere ned på kysten, end hvor vi er her. Og så kunne de snige sig op. Ja, men det er det, jeg tænkte på derhen af nordvestpå. Det var teoretisk mulighed. Jeg synes, jeg hørte noget. Lige et øjeblik. Det i real life, eller? Nej, jeg har hørt nogen luske rundt. Det kan godt være, at de lusker rundt hernede, Kasper. Jamen, de kan ikke rigtig komme op, kan de? Nej, men skuddene kan jo rejse i en stort set lige linje. Det er rigtigt. Men hvis man står lidt heroppe, så har de svært ved også. Og hvis vores mos hænger i vandskorben. Ja, det er rigtigt. Det synes jeg, vi venter med at... Jeg vil også sige, at jeg kunne quit your lobby nu og være glad. Oh, så har jeg... Der bliver gået tæt op på bakken. Ja, ja. Lad dem. Det er en meget fin kasse derovre. Den kan jeg se herfra, og så... Og jeg håber, der ikke er for mange rums i. Havde du rigeligt af de der 5-5-5'ere? 58 tilbage. Det er ikke, det vil jeg ikke sige. Jeg har 25 tilbage nemlig. Så, oh. Og jeg har også... Der er nogen herovre østpå. Jeg har også mange ombiskud. Kasper, der er nogen herhen. Jeg skal lige holde lidt øje her. Jeg kommer lidt tættere på dig, så... Ja, vi skal godt nok din vej, kan man sige. Men nu skal vi i hvert fald. Spørgsmålet er bare, om det er smart at bevæge sig lige nu. Hov, han kommer her. Jeg kan godt se, at han er over dig. Der er to. Og de er utilfredse med mig. Jeg skifter til unken, og det gør jeg mest fordi, at... At, jeg ramte dem slet ikke dem der i båden. Okay, fair nok. Jeg synes, at når jeg skød, så kom der blod, men det gjorde jeg ikke. Jeg må have ramt dem så. Jeg har fået 199 point, 2 kills. Ja, en 9. plads. Det kan vi da godt være tilfreds med, Kasper. 8. plads. Nå, nej, nu tænker jeg på antallet af folk, der var tilbage, så det er... Der var 8 left nu, så... Ja. Ja. Det er... Good game. Det er... Good game. Husk at share, like, subscribe. Ja, det er meget vigtigt, så vi kan få endnu flere sponsorer til vores program. Skal vi kalde det program? Ja, det er godt. Ja. Ha' en god aften. Hej hej. Hej hej.